Jo alle sammen, velkommen til endnu en forberedelsesvideo til EA FC 24. Som altid, hvis man har købt Ultimate Edition, så får man de her 4600 FIFA points, som så nu kommer til at hedde EA FC points. Og der er der selvfølgelig mange, der er i tvivl om, hvad skal man egentlig bruge dem på. Skal man bare gå ind og åbne 7,5k pakker? Skal man gemme dem til der kommer 50k, 100k pakker? Eller skal man fra start af spil draft? Og alt det har jeg forhåbentlig svaret på. Hvis I synes, jeg lyder som en gris, der bliver trukket i halen, så er det altså fordi, at jeg har været lidt syg. Det var meningen, at den her video den skulle komme ud i lørdags, og at jeg så skulle lave en masse andre videoer i løbet af den her uge. Og jeg er ikke blevet helt rask endnu, men jeg føler alligevel, det er ved at være tid, fordi allerede om 2 dage, der sker der noget, og det skal vi bestemt også ind og kigge på. Men hvis du føler, du får noget ud af den her video, så husk selvfølgelig lige at smide den et stort, stort like, specielt hvis du er klar til EA FC 24, og subscribe lige til kanalen, fordi du kommer alligevel til at gøre det på et eller andet tidspunkt. Hvis vi går ind og kigger her på min fellow content creator Mads Tvi, så har han nemlig lagt et lille schema ud af, hvad der kommer til at ske her de næste par dage. Fuld database, den er simpelthen kommet ud her for 3 dage siden. I morgen, allerede tirsdag, der er der tidlig access for udvalgte content creators. Og der kan jeg med glæde fortælle, at det er selvfølgelig ikke mig. Men derimod, så kommer webappen ud den 20. altså på onsdag plus det første team of the week. På torsdag der kommer companion-appen ud. Hvis folk ikke ved, hvad det er, så er det appen på telefon. Og så er det altså på fredag den 22. at det fulde spil kommer ud, hvis du har købt Ultimate Edition. Og igen, det helt store spørgsmål er så, hvad skal man bruge sine points på fra start af? Og personligt så synes jeg jo, at hvis man er en god FIFA-spiller, som jeg selv synes, jeg er, så synes jeg, at man skal bruge dem på draft. Hvis du kan formå at vinde alle draft, du kan spille 15 styks for de her 4600 FIFA-points, så kan du altså som minimum få pakker for 900.000 coins. Det er måske også på nuværende tidspunkt, jeg skal sige, at der selvfølgelig er intet, der er sikkert. Det hedder altså ikke FIFA mere. Det er et helt nyt spil, det hedder EA FC 24. Det vil sige, der kan være lavet om i draftsystemet. Der kan være lavet om i de præmier, man kan få. Men normalt, så vil jeg sige, at hvis du vinder en draft, så de dårligste pakker, du kan få, det er 2 25k pakker og 2 5k pakker. Og det giver altså 60.000, så hvis du vinder alle 15 draft, 15 gange 60, det er 900.000 coins. Hvorimod, hvis du vælger den løsning, der hedder at åbne 7,5k pakker fra start af, det er selvfølgelig, der er også nogle positive ting ved det, vi skal selvfølgelig snakke meget mere om det, bare roligt, men så kan du altså åbne 30 af de her 7,5k packs, hvilket giver en værdi på 225.000, det vil sige næsten kun en fjerdedel af, hvis du spiller draft. Men der er selvfølgelig nogle forskellige elementer i det. Først og fremmest en lille servicemeddelelse, jeg lige har lyst til at give jer. Jeg har jo tidligere lavet videoer omkring det her med, at du kan skaffe gratis pakker i EA FC 24, bare ved at spille FIFA 23. Og nu har du altså muligheden for at skaffe 2 pakker mere. Som du kan se her, bliv medlem af klubben, hvis du scorer i 4 kampe med Manchester City, PSG, Chelsea, Real Madrid og Liverpool spillere, så får du altså en 5x83 og en 5x84 i EA FC 24. Så det er altså bare at komme i gang, inden webappen kommer ud onsdag. Men som sagt, så er der selvfølgelig både positive og negative ting, både ved at spille draft og købe de her 7,5k pakker. Hvis vi bare lige skal starte med 7,5k pakkerne. Det gode ved de her 7,5k pakker, det er, at de her pakker, dem kan du åbne på 5-10 minutter. Det vil sige, hvis du er en god trader, og lad os bare lige se her, fordi det normale du får, det plejer meget vel at være 3 non-rare spillere og 1 rare spiller. Hvis du kviksælger det, så får du altså ca. 1800 coins. Og det er klart, hvis du ganger de her 1800 med 30, så vil det altså give dig over 50.000 coins til at komme i gang med. Kom i gang med at trade. Hvis du er rigtig god til at trade, så er det selvfølgelig bare at gøre det her, synes jeg. Fordi så har du altså 50.000, som du måske allerede på et par dage kan forvandle til 150-200.000. Og selv hvis du ikke er god til at trade, så er der altså stadig den her mulighed, der hedder, at du simpelthen bare kan investere i spillere fra start af. Fordi det er sådan, at når Ultimate Edition kommer ud på fredag, så er der en lille gruppe af spillere, som jo selvfølgelig får spillet her. Og alle de her spillere, de får altså 4600 FIFA points. Det vil sige, der kommer mange flere spillere, altså in-game spillere i omløb. Og folk, der rigtig gerne vil bruge de her spillere, købe de her spillere, og så komme i gang med at spille spillet. Hvorimod, at fredagen efter, altså den 29. hvor alle derude, der har købt den normale version, der kommer en væsentlig større mængde af spillere til der næste fredag, hvilket vil sige, at priserne på spillerne, de vil stige, fordi efterspørgselen stiger. Og dem, der kommer på næste fredag, de vil ikke nødvendigvis have de her 4600 FIFA points. Det kan godt være, at der er nogen af dem, der køber. Det kan også være, at der er nogen af dem, der køber 50.000 eller 100.000 EA FC points. Men langt størstedelen af dem, der køber den normale version, de bruger altså ikke FIFA points. Så derfor, jo flere coins du kan trade dig til i den her lille periode på en uge fra den 22. til den 29. jo flere spillere kan du investere i af dem, der kommer til at stige her den 29. når
den største mængde af spillere kommer til. Og så er der jo også altid den mulighed, det må man jo bare sige. Jeg ved godt, at det ikke sker så tit, og det sker ikke for særlig mange, men du kan jo godt pakke noget godt i det her. Det er jo ikke fordi, at du kun er garanteret de her 1800 her, der ser vi også, der får jeg 1600, der var også en skygge, der er også kontrakter, og der er altså noget, alle de her indgangskort, dem kan du altså også sælge for noget, men du kan jo altså risikere at pakke en god spiller, som du jo kan sælge, og så vil jeg bare lige igen, det her med web, som jeg snakkede om på webam, hvis du nu får et icon for eksempel, og det er et icon, der ikke sælger, så kviksæl ham, du kan altid gå ind på webam og hive ham tilbage i din klub, når du har investeret de her, lad os sige 10.000, 12.000 coins, hvor mange det nu er. Det er en gratis måde lige at få lidt ekstra coins på, som du kan gøre til flere, og så kan du altså få dit icon tilbage på et andet tidspunkt. Og så er det jo det med, at den her metode er jo ikke kun god for dem, som er gode til at trade. Helt generelt, så hvis du ikke er god til at spille spillet, altså hvis du ikke er god til at spille draft, så er der jo ingen grund til, at du skal ind og bruge alle dine coins på draft, for at være helt ærlig, fordi altså for mig, der er det, det er worth it at spille draft, selvfølgelig først og fremmest, hvis du har tiden. Det er klart, der er nogen, der bare sidder og spiller 10 timer hver dag. Men der er altså også nogen, der har familie, der har skole, venner, arbejde, alt det der, som måske kun har tid til at spille 1-2 draft om dagen. Og så kan det måske ikke helt betale sig frem for, når man ikke har så meget tid, så er det måske bare bedre at trade. Men helt generelt, så vil jeg sige, hvis du kan vinde minimum 2 kampe hver draft, så burde det være worth it. Jeg har ikke lige helt styr på, hvilke rewards man kan få i de forskellige ranks. Men jeg er rimelig sikker på, at hvis du vinder 2 drafts, så får du over 15.000 i værdi. Og det er altså det, du skal gå efter, fordi det er jo selvfølgelig det, som en draft koster. Men det mest positive ved draft, og grunden til, at jeg kommer til at spille det, det er altså på grund af det her med, at du kan selvfølgelig godt sidde og åbne packs, du kan godt sidde og trade alt det der, og det er helt sikkert, det er der sådan nogen, der synes er mega sjovt, men det er altså ikke den måde, du lærer spillet at kende på. Og jeg har det sådan, for mig, der er det lige så vigtigt at kende spillet, som det er at få et godt hold, så derfor en blanding med simpelthen bare at få spillet de her 15 drafts så hurtigt som muligt, samtidig med, at man lærer de nye afslutningsmekanikker, lærer de nye afleveringer og alt det der skill move, sidder og har det sjovt på streamen og sådan noget. Det er bare det, der betyder allermest for mig. Og det er jo sådan, at når der kommer et nyt spil, så bliver det hele sådan nulstillet en lille smule. Og hvad jeg mener med det, det er, at jeg vil sige, at jeg er over gennemsnitlig i forhold til, hvor god jeg er. Men når det nye spil kommer ud, så vil der altså være større chance for, at jeg taber kamp end når spillet har været ude i 2-3 måneder, fordi skillgabet det bliver lavt af, at folk ikke kender spillet, og det er klart, jo lavere skillgabet er, jo bedre er det for de mindre gode spillere. Så det vil sige, hvis du derude er vant til at vinde måske 1 eller 2 kampe i draft, så vil du måske have større chance for at kunne komme op og vinde en 3-4 kampe i draft i det nye spil, fordi at dem du møder, de heller ikke kender spillet særlig godt. Og det er egentlig den største grund til, at jeg vil komme frem til den konklusion, at jeg synes, man skal forsøge at spille draft. Og hvis man så bare får en ordentlig omgang test i, lad os sige, sine første 2 draft, så er det måske der, man skal overveje, om 7,5K-pakkerne er bedre. Der er selvfølgelig også det, tror jeg i hvert fald, at hvis du ryger ud i første runde af en draft, lad os sige, du bliver taget 10-0 i første kamp, fordi du møder en eller anden, der er vanvittigt god, så mener jeg faktisk, at du stadig kan få en gratis draft-pullet efter det, og altså få en gratis omgang 2. Hvilket jo i sig selv er worth. Jeg ved ikke, hvor stor chancen er for det, men i hvert fald, du får jo nogle packs, uanset om du ryger ud i første runde, eller om du vinder finalen, så får du altså nogle packs. Og antal packs er altså lige med chance for at få nogle af de gode spillere. Så alt i alt, så synes jeg bare, at jeg vil konkludere, at begge muligheder er okay. Der sidder folk derude, som tænker, ej, hvorfor bruger du dine points på 7,5K-packs i stedet for at spille draft? Og det er helt okay, hvis man gør det, fordi igen, du kan få 50.000 coins på 10 minutter, og så kan du altså sidde og trade med dem. Du kan også købe nogle spillere, du gerne vil prøve, som måske er billigere, end de er ugen efter, og så simpelthen bare komme i gang med at spille Rivals, komme i gang med at spille Foot Champs Qual, alt sådan noget her. Og det skal selvfølgelig også lige siges, alle de navne, jeg har sagt i løbet af videoen, som FIFA Points, Foot Champs Qual, alle de her navne, de kommer til at ændre sig til noget nyt. Det skal jeg selvfølgelig lige vende mig til, men jeg håber alligevel, I ved, hvad jeg mener. Det er også derfor, jeg har skrevet FIFA Points i titlen sammen med EAFC Points, sådan at folk de forstår, hvad jeg mener. Så jeg håber, I derude kommer frem til den rigtige konklusion, og jeg ønsker jer alle sammen stort, stort held og lykke. Hvis I vil vide, hvad I skal gøre, når I starter på webappen, så har jeg altså lige lavet en video om det her for et par dage siden. Gå ind og tjek den ud, det vil gøre mig sindssygt, sindssygt glad. Og så krydser vi alle sammen fingre for hinanden, håber på et fantastisk år. Hvis I glæder jer til at følge med i en hel masse content herinde på kanalen, så skal I altså være velkommen til at smide den her video et kæmpe, kæmpe like. Hvis der er noget content, I godt kunne tænke jer at se, giv det et skud, skriv det ned i kommentarfeltet, se om den får masser af likes, og om jeg måske laver det på et eller andet tidspunkt. Og så husk nu for guds skyld, og subscribe til kanalen, I kommer til det på et eller andet tidspunkt alligevel. Så derudover håber jeg bare, I har en dejlig dag, får en fantastisk uge, og så ses vi ellers bare i næste video.